Vores første halv sæson i FC København, det gik ganske, ganske fint. Jeg vil ikke sige, at det gik fantastisk, fordi vi fik muligheden for at spille Champions League-gruppespil, men overtog kamp, tabt til Porto, løgn, Sporting. End så Europa League-gruppespillet, hvor vi hiver en anden plads, og det betyder, at vi skal møde PSV i første knockout-kamp. Ajax vinder gruppen, jeg ved ikke hvorfor. Altså, det må næsten være på Google kort. Jeg kan ikke rigtig forklare det, men ja, de sidder over, havde jeg lige glemt. Men det betyder, at vi skal starte ud med at møde PSV hjemme, for selvfølgelig lige en træning overstået inden da. Fordi vores plads i startopstilling, den er ikke helt safe efter vinterpausen åbenbart. Så vi må heller lige vise, at vi stadig dur til noget. Træning overstået, det gik fint, og ja, vi har en plads i startopstilling til en utrolig vigtig kamp. Og Eduardo, der var købt ind i sidste episode, han er angriber heldigvis. Og ikke højre center midt, som jeg måske frygtede for. Der er blevet brugt gode penge på ham. Han er lavere rated end både Evan Ferguson, der er blevet solgt. Han er også lavere rated end Cornelius. Og jeg er overbevist om, at Cornelius stadig ikke har scoret for os. Han er elendig. Lad os håbe ham, Eduardo, bare hurtigere, slipper bolden bare lidt mere. Altså ja, for det er en vigtig kamp til PSV derhjemme. Så lad os se, om vi kan få et godt udgangspunkt, inden vi skal til Holland. Men PSV er de jo bedre end Ajax, så dem har vi spillet lige op med to gange. Er det Xavi Simons? Har vi købt Xavi Simons? Prøv lige. Nå, det er nok Eduardo. Ja, okay. Så jeg tror stadig, vi er underdogs, men det er ikke altid en dårlig ting. Det var jo dog mod Sporting. Klaarsson, den kan du godt lige sende ned her. Ja, ja, og så lige cutbacket. Kom nu, Eduardo, debutmål! Og han sætter den ind. Første berøring i klubben, Eduardo allerede på tavlen. Måske et lille samarbejde, vi fik os der. Jeg får i hvert fald en assist og god start. Han er glad. Det er dejligt at se. Kan vi få en afslutning på? Det er godt spillet, Falk! Jeg kan jo bare være statist. Jeg behøver ikke engang gøre noget. Står bare og kigger. Og så gør de bare resten selv. Falk får den. Altså, bevares, jeg giver den til Falk. Men den aflevering og Klaarsson, den afslutning. Okay. Der er altså, vi burde legit gå videre lige nu. Lidt overraskende, men hey, den er ikke lukket endnu. Få den væk! Oh my god, Runersen, en redning! Og det er sådan nogle der redninger, man husker. For det er 2-1, det er et fint udgangspunkt, men det er altså 2-0 er længder bedre. Så hvis vi lige kan få den nu, Eduardo, så flyver vi. Kom nu, vi har lidt pace. Vi er trætte. Har vi nogen med? Det har vi indenom. Okay, men stadig vanvittig redning, Runersen. Det slutter her. Vi tager en 2-0 sejr. Det kunne selvfølgelig være blevet mere, men det kunne også blevet mindre. Så vi skal bare være taknemmelige for kynismen i første halvleg. Og så den redning af Runersen. Fantastisk. Så 2-0, fremragende udgangspunkt til returkampen i Holland. Som vel næsten er det næste, for jeg tænker ikke, vi når opstart i Superligaen inden da. Det gør vi faktisk. Okay, vi skal simpelthen til videre. 23. februar. Jeg tror faktisk, det startede i marts, men okay. Og der er et par rokeringer venstre siden udskiftet, og corner er tilbage op foran. Også færdigt, Eduardo, han er stadig ny i landet og i klubben og så videre. Ellers melding af Chori inde på venstre siden. Grabater tilbage i kassen. Den skal bare vindes. Ikke så meget der. Hjemme mod Hvidovre. Gear. En 3-1 sejr. Jeg kommer på tavlen. John Larsen og Klaarsson, og så... ellers vi kom bagud. Men vi vinder, og det er det vigtigste. Ja, det er sammenhold, tror jeg. Jeg ved ikke, jeg tror ikke Lea er startet. Måske heller ikke Kuchulova. Der er tro på tingene, vi har en 2-0-føring. Den må ikke blive smidt. Den her, den skal hjem, og vi skal videre i Europa League. Nej, ikke en dårlig start. Stolpen er der, og vi lever lidt endnu. Der er langt tilbage. De har fart, PSV. Der! Jeg nåede ikke tilbage, og så er vi bagud. Og det er ikke ufortjent. Det er det ikke. Jeg synes godt nok, forsvaret ser tungt ud. Vi må ikke smide den, altså. John Larsen, få den ind. Lærer det nu. Lærer! Der! Touchet! Langt hjørne! En af de vigtigste scoringer, jeg nogensinde har lavet i en FCK-trøje. Den kommer simpelthen ned i Holland i PSV. Udligner. Og potentielt sender os videre. Dejlig bold at lære jer. Afslutning. Den fejler heller ikke noget, hvis jeg skal sige det. Kommer der. Godt løb. Ingen følger med. Første berøring. Godt skærmet af Eduardo. Vanvittigt. Det slutter her. Jeg ved ikke, hvordan vi får 1-1 herfra. Hvis man ser første halvleg, der er vi heldige ikke at være bagud nærmest med 3. Men anden halvleg, der står vi sammen, og jeg får målet, og det punkterer fuldstændig PSV's tro på tingene. Og vi spiller os videre i Europa League. Jeg vil sige, det er tæt på grotesk, hvordan jeg har fået genvalg. Ikke fordi jeg har spillet dårligt, jeg var vanvittigt god. Men jeg er dødtræt. Plus, hallo, det følelsesmæssige, det er mod AGF. Hvordan jeg nogensinde starter den her kamp. Please, tag mig ud i pausen, hvor vi er foran 1-1. Og jeg blev taget ud efter 48, det er fint nok. Og 1-1, vi har det okay forspring i ligaen lige nu, så det kan vi godt leve med. Og så er der dømt derby, men det er ikke i Superligaen, det er i pokalen. Så der bliver roteret lidt, og så er der nogen, der spiller på mindre energi end så mange andre. Brøndby har ikke vist det niveau, de gjorde sidste år. Er det nok til, at vi kan slå dem? Eller ryger vi ud, fordi vi har allerede Superliga og europæisk fodbold at fokusere på. Så det er ikke en katastrofe, hvis vi taber. Men det gør vi ikke! Og vi skruer på straffespark i straffesparkskonkurrencen, vel og mærket. Klaarsson Al-Younoussi. Havde også været ærgerligt, hvis vi skulle choke den i 86 til en Jumbo-scoring, men var det Grabater eller Runersen, man skal give credit? Det ved jeg ikke, men vi gik videre. Så mega fedt. Og ja, vi kan se, at skærmen henter sig til Europa League. Det vil sige, at vi skal til at spille Europa League. Jeg tror, det er 8. dels eller sådan noget. Men hvem bliver det imod?
Ja, yeah, okay. Ja, der var også lige en Brøndby imellem. Vi skal simpelthen møde Liverpool. Og vi starter hjemme, og det er jeg ikke engang sikker på en god ting. Så ja, okay. Vi er ikke favoritter. Så har jeg ikke sagt meget. Ej, og Cornelius starter. Vi har jo ikke lyst til at vinde. Det skal bare lige passe, han scorer nu. Men det tror jeg simpelthen ikke på. Det må være for de defensive dødbold eller sådan noget. Hvad er betingelserne? Jeg ved ikke helt, om det er på vores fordel. Det ligner jo sådan en rigtig engelsk vejr, så det gavner nok med Liverpoolen også. Men ja, den her, vi skal bare holde den i live. Er det ikke det, der er planen? Altså, jeg kan se, Dans starter inden for Liverpool. Så de undervurderer os jo også en lille smule. Men der er noget Gravenberg, der er en Berardi. Okay. McAllister, Luis Díaz ligger herovre. Gode navne. Åh, det er en god aflevering, Gravenberg. Det er også en god afslutning. Du giver dem en halv chance. Vi holder den i næsten 20 minutter. Altså, det er jo en god bold, men der er jo ikke en chance for, at Cornelius skal ned og score over for Van Dijk. Nej, selvfølgelig er der ikke det. Mister han den? Jamen, selvfølgelig gør han det. Jeg hader ham, virkelig. Og så kører de omstillingen, Luis Díaz. Det er bare ikke ham, du vil have, der skal have den. Og så er det McAllister, og så står den 2-0. Altså, og det er sket lige efter, at Cornelius har været der svar til en friløber. Hvis det havde været Eduardo. Altså, hvorfor starter Cornelius? Åh, Shota, hvad er det også for en spiller at have på bænken? Det er hans første berøring. Sætter han bare en forsvarsspiller og sparker den koldt ind med venstre. Altså, er han ikke... Er det vel højrebenet? Er det, niveauet blev lige lidt for meget til, at vi kunne følge med. Og det her er lidt parken. Så tænk på, hvad der sker på Anfield. Godt bagget her. Kan vi gøre det? All up. Kom ned der. Ja. Tilbage. Det er nu. Nej, jeg skal have den. Åh, vi får den der. Er det for sent? Det er simpelthen bagstolpen, den rammer. Oh my god. Det havde pyntet, og det havde også været en fed historie. Så giver jeg ham 10 minutter. Jeg tror simpelthen, det er for sent. Og hvordan overlever Cornelius? Ja, det slutter her, og ikke... Ja, ikke så meget at sige. 3-0, og vi skal til Anfield, så vores europæiske eventyr er nok 90 minutter fra ved over. Noget, der kan få humøret op, det er en derby-sejr. Kan vi få det? Oh my god. God, svaret var ja. 5-0. Eduardo med 2, Klaasen, Larsen og Adjuri. Det lugter lidt af guld, det må man sige. Der er næsten ikke nogen grund til at spille kampen. Altså, vi bad 3-0, og Cornelius er stadig første valg op i det angreb. Hvad mere skal Eduardo gøre? Men jeg kommer til at spille den her kamp for oplevelsens skyld. Selvfølgelig, man skal også tro på mirakler. Liverpool har selv været bagud 3-0 før, og de venter på 45 minutter. Vi har 90, men at få lov at spille på Anfield, det største kamp i karrieren. Og så får jeg ikke engang lov til at se nogen animationer fra omklædningsrummet eller... Hvorfor? Det var sådan en af grundene til, at vi spille kampen. Ja, jamen lad os hygge os. Er det Salah, de har sat ind? Hvad? Han spiller ikke første kamp, så de får en 3-0. Så spiller han anden kamp bare, så han gør det der efter 8. Altså, hvad skal man gøre? Prøv det, den første berøring tipper den bare casual forbi. 3 mand, 1 touch, stolpe ind. Ja, okay. Åh, Robertson, han er hurtig. Vindhenter ham, men han har teknikken, overblikket, og Salah sparker den der ind. Puh, jeg vil ikke sige, det er pinligt, fordi det lever pool, men der står altså 5-0 samlet. Ej, hvordan kan man spille så godt og så hurtigt? Og det er bare Salah bare med i alt. Jeg er glad for, at han ikke spillede første kamp. Så kunne vi... Well, det kan stadigvæk ske, men den kunne godt have endt 10-0. 10 minutter tilbage. Og så slutter min kamp på Anfield, og det var en af de værste kampe, jeg længere spillet. Jeg bidrog ikke med noget overhovedet. Og der skete heller ikke mere, så en samlet 6-0 sejr til Liverpool, og vores Europa-eventyr, det slutter. Der er ikke så meget at gøre. Liverpool, de er bare bedre. Og vi har heldigvis fået genvalg til landsholdet, men igen, altså det her landshold, de laver igen, når de spiller træningskampe. Så vi har 2 træningskampe, den ene mod Holland, starter inden. Hiveren 1-1, Højlund på tavlen. Og genvalg mod Rumænien, hvor nærmest alle andre så bare bænket. Og her der taber vi. Det var der sker, når man roterer for meget. Men jeg fik også kun første. Jeg var ikke en del af målet, så det tager jeg ikke på mig. Og Braithwaite brændte straffe. Hvad kan jeg gøre? Vi er nu ind i april måned, og fra nu af, der burde det begynde at blive sådan lidt mere intens og spændende. Fordi vi er fremme ved mesterskabs- nedrykningsspillet, som vi heldigvis ikke er en del af. OB ligger simpelthen sidst med 15 point. Det er alt for realistisk, det her. Nå, men vi har 54 point ned til Midtjylland, der har 46, ned til Randers 41. Så vi har et godt forspring. Superligaen er ikke vundet endnu, men det ser godt ud. 17 sejre, 3 uafgjort og 2 nederlag. Dejlig målscore også. Det lugter guld, men som sagt, den er ikke hjemme endnu. Men en god start hjemme mod mit tidligere hold AGF. Kan forhåbentlig kickstarte en overskuelig mesterskabskampagne. Eller slutspilskampagne. Og jeg har fået min vilje. Cornelius er bænket. Eduardo på toppen. Det er en følelsesladet kamp, bevares. Men jeg tænker, vi har også noget at revancere efter det der Liverpool-halløj der. Liverpool er gode, men det der, det var ikke acceptabelt. Eduardo, bare løb, min ven, så får du den, Eduardo! Jeg er vild med ham der, og alligevel så bliver han bare bænket hele tiden for Cornelius. Jeg fatter det ikke. En god signing. Den vil jeg godt give dem. Ja, det har de gjort godt. Eduardo på spil igen. Larsson. Cutbacket. Skal vi se, om der er plads? Det er der! Og den går lige forbi. Robolt med herinde. Eduardo, er du der? Selvfølgelig er han det! Jeg elsker ham. Selvom den ikke går ind, jeg kan lide det. Så klar sådan. Så laver du årets aflevering. Ja, så gør jeg sikkert offside, eller hvad? Det gør jeg ikke. Lang hjørne. Og så scorer vi mod AGF, og den kan vi selvfølgelig
Ikke fejre. Vi er glade for scoringen. Også fordi det bringer os tættere på 3 point, men man jubler ikke mod sit gamle hold. Eller jeg gør ikke. Jeg havde en god tid i Aarhus. Det indrømmer jeg gerne jo. De tager simpelthen Ward ud for at sætte Cornelius ind. Okay. Der går lidt for meget make-a-wish i den på den bænk der, vil jeg sige. Men okay. Så, Tobias Anker. Der ser du tung ud. Eller er det faktisk bare mig, der ser tung ud? Corner, du ser altid tung ud. Han ser dårlig ud. Det er, hvad han gør. Altså, hey, hvad skal man gøre? Er der straffe? Prøv lige med, hvad? Han får gul kort for et eller andet. Åh, det er på midten af banen. Ej, okay, jeg troede lige. Ja, det slutter her. Vi starter mesterskabsspillet ud. Men 2-0 sejr. Hjemme over AGF. Mål og assist. Jeg var god i foråret. Det så vi hver sidste sæson. Så vi er tættere på guld, men den er ikke helt hjemme nu. Og der er vel også nogle pokal, vi skal have spillet på et eller andet tidspunkt. Vi har nærmest lige slået Brøndby 5-0. Vi har dog et stort forspring, og derfor sover vi måske også lidt i timen. Og 1-1, det er okay. Du vil bare ikke tabe. Jeg vil godt tillade at sige, at vi har været okay heldige i lodtrækningen. Vi har videre hjemme, og det skal bare give et videre arrangement. Og det gør det. Jeg scorer efter 53, Christian Sørensen efter 69, og vi tager en 2-1-sejr. Så det er vel semifinalen. Nej, det her det var semifinalen. Så vi skal møde Midtjylland i finalen. Damn, vi kan legit vinde det dobbelt. Jeg havde oprindeligt ikke tænkt mig at vise noget for den der ligegyldige Superliga-kamp, men Cornelius scorede, så jeg bliver simpelthen nødt til at highlight det. Jeg tror, det er hans første mål. Vi kigger sidst på sæsonen, så vi kan finde det. Datoen siger nu 4. maj. Modstanderen siger Randers, men det er ikke det, der er i fokus. Fordi det er mig, der er i fokus. Vi skal nemlig holde en fødselsdagsfest. For mig! Eller skal vi? Hvordan gør vi, du samler dine medspillere til at fejre din fødselsdag? Den står på bowling, burger, fritter, inden turen går til en karaokebar. De ramte karaoke meget godt, vil jeg sige. Vi kan også vælge at invitere familie og nærmeste til at fejre din fødselsdag. Champagnen er på køen, når du hyrer et cateringfirma. Okay, fair nok. Eller book en natklub, send invitation ud til alle kendtiser, du kender. Hell no. Burger, fritter, karaoke. I will be there. Og det håber jeg også i jer. Jeg har fejret min fødselsdag. Jeg vil både donere og selvfølgelig til nogle skoler. Jeg har bygget en swimmingpool, bare fordi jeg kan. Jeg har doneret endnu flere penge. Jeg har doneret 250.000 til sportsfaciliteter rettet mod. Jeg ved ikke engang, hvad det er rettet mod. Rettet mod 3 punktummer. Køb en lille lejlighed. Har jeg en pool før en lejlighed? Sygt nok. Lad os gøre det. Men alt er ikke tip-top. Fordi vi har smidt førstepladsen til FC Midtjylland. De har spillet en kamp mere. Men de har altså også en betydeligt bedre målforskel. De er gået amok i mesterskabsspillet. Vundet 6 ud af 7 kampe. Vi har spillet 5 uafgjort. Kun vundet 1. Der er ikke krise. Men det er ikke godt. Og jeg tror alle vores uafgjorte. Jeg tror oprigtigt det er 1-1. Bevares, de bliver simuleret. Men vi kan vel ikke spille 1-1 hver kamp. Ah nej, vi kan vinde 4-0. Den var vigtig. Jeg scorer 2 basser, Meling scorer 2 basser. Det er det vi kan lide. Vi skal ikke presse på Midtjylland, for den her titel, den skal hjem. Det gør næsten ondt at se en pointforskel på 23 mellem FCK og Brøndby. Men det er realiteten, og vi skal møde dem igen. Jeg tror vi har mødt dem sådan 5-6 gange i sæsonen. Det er helt voldsomt. Men det var også gået fint indtil videre. Kom nu med 3 point. Kom nu med 2-2. Okay, det er jo ikke... det er i bord igen. Midtjylland har dog ikke spillet, står der. Så det kan være, de spiller ind de andre dage. Oj, Midtjylland tabt. Og med det er vi foran med 1 point igen. Det her, det kommer til at gå ned til det sidste. Den næste sidste runde, vi skal møde AGF. Og tænk, hvis det er mit gamle hold, der skal til mesterskabet frem. Og det vil næsten være for meget af det gode. Kom nu. Oh my god, jeg bliver simpelthen dobbelt målscorer i Aarhus Stadion. Jeg selvfølgelig kender ind og ud. Hiver sejren hjem til sidst. Og hvis Midtjylland har tabt nu, er vi danske mestre. Det vil næsten være federe, hvis det gik ned til sidste spillerunde bare for spændingen, men jeg skal bare have den pokal. 0-0. Hvad betyder det? Hvorfor er det? Prøv lige at vente. Vi har 69 point. Nej, de har været 66, men de havde bedre målscorer. Var ikke sådan, det var? Lad os tjekke op på det, inden vi går ind til allersidste kamp i den her sæson, som er ude mod FC Midtjylland. Oh my god. Målscorer. Hvis vi taber, bliver de mestre? For det er kun målforskel på plus 7. De er på plus 10. Uafgjorte mester. Sejre mester. Nederlag af Midtjylland. Danske mester. Okay, fair nok. Sommerferie. Jeg kan da ikke gå rundt og tænke på sommerferie nu. Vi har 2 vigtige kampe. Begge mod Midtjylland tilbage. Udløb om 11 dage. Vi venter 11 dage. Eller i hvert fald en uge. Og så er vi ellers klar til sidste kamp i Superligaen. Måske min sidste kamp i Superligaen nogensinde. Jeg drømmer om udlandet. Lidt over. Der er mange valg, jeg overrasker over, men Cornelius starter ikke, så jeg er faktisk bare tilfreds. Og lad os se, man skal ikke undervurdere Midtjylland, når det kommer til sidste spillerunde. Bare spørg Brøndby-fans dernede. Ja, okay. Lad os gøre det. Ikke det der med at gå for 0-0, fordi så bliver vi mestre. Lad os få den sejr hjem, og lad os få det mesterskab hjem. Nej. Ikke noget dumt, hvor vi lige kommer bagud her. Ja, Grabada, den har du styr på. Fint. For væk, Vavro. Nej, hvor er der meget plads. Hvordan kan I tillade så meget plads? Der er en mesterskab på spil. Løb retur. Jeg sprinter tilbage. Han må ikke sparke ind derfra. Godt lukket ned. Meling, det er dejligt. Få den væk. Det er dejligt. Okay, fløjt. 45 minutter for et mesterskab, men vi skal simpelthen til at tage sammen. Der er plads. Kan han? Vi får den. Kom nu, videre. Ikke offside. Klarsen. Ej.
Okay, Churi, bare så klar sådan med. Tag mig med. Venstre benet. Det kommer ud af ingenting. Ja, det fortjener en dans. Vi dukker op det rigtige sted, det rigtige tidspunkt, og sender potentielt mesterskabet direkte til FC København. God bold af Churi. Videre til Klaarsson. Første touch er jo også perfekt. Nu ser det altså godt ud. Okay, lidt over en halv time igen. Den skal ikke smides, det er helt sikkert. Ej, ikke nu. Falk udskiftet simpelthen. Det var hans sidste Superliga-kamp. Og så var det bare sådan en lille, stille og rolig cutscene. Fair nok. God karriere, det må man sige. Ej, skat. Nej, ikke nu. Den vigtige redning. Med 5 minutter tilbage. Hvis de har scoret der, lige skulle lægge et pres. Hurra. Og den skal selvfølgelig også bare væk. Og så er der omstilling. Har vi det sidste benzin? Egen banehalvdel. Jordan Larsen er sted. Tag den, Jordan. Gør din ting. Du er hurtigere. Du er kynisk. Jordan Larsen! Brænder. Det mener du ikke. Ej, det ser godt ud. Hold dem op. Pres. Ja, lad tiden gå. 20 sekunder. Fløjt. For dommer, tiden er gået. Ja tak. Danske mesterskab er hjemme. Fansene, de går fuldstændig amok. Og det gør spillerne også. Og det gør jeg også. Jeg nåede ikke engang at få mesterskabsspillet med, da jeg var i AGF. Tager skiftet til hovedstaden og vinder guld. Første sæson. Det gør næsten ondt at se Midtjylland tabe guldet hjemme, men the game is the game. Sådan er det nogle gange. Christian Sørensen vinder guld som FCK-spiller mod Midtjylland. Ja, det ser lidt mærkeligt ud, når man tænker på, hvad der er sket i virkeligheden. Men her er pokalen, og her er jeg på vej ind. Jeg har jo ikke vundet en pokal, fordi vi vandt over Viborg i det der playoff der. Men det føles som en lidt større pokal. Lad os bare sige det sådan. Dansk mester 24-25. Dansk mester, FCK og mig. Player of the season. Prøv lige at vente. Er det mig, eller er jeg bare med? De kan ikke lave sådan en cutscene. Er det Beckham? Okay, sådan et jakkesæt vil jeg aldrig nogensinde have. Player of the season. JK. Jeg takker. Tak for det til alle, der har stemt. Det betyder utrolig meget. Altså, hvad betyder det? Er jeg bare overspiller i Superligaen eller hvad? Der bliver klappet derude. Hvad er det dog for et jakkesæt? Hvorfor kunne jeg ikke vælge et ordentligt jakkesæt? Og så butterfly. Jeg er en slipsmand, hvis det endelig skal være. Men tak for det. Tak til alle, der har stemt. Det betyder meget. Og så er vi vel også snart done. Vi er enige, om det var Beckham, ikke også? Sæsonen spiller 3F Superligaen. Ja, det er mig. Og selvfølgelig også på årets hold, sammen med en masse holdkammerater. Mortensen! Det må være en fejl. Du er årets spiller. Altså, nu er jeg jo captain, så jeg føler næsten, at jeg skal takke ned spillerne. Så det gør vi. De har faktisk også været ret gode, så ved du hvad, det fortjener de. Men sæsonen er jo ikke helt slut, for vi har lige den allersidste kamp, som er pokalfinalen hjemme mod FC Midtjylland. Jeg tænker, at de er nok mere sultne, både for en pokal, men også for hævn, end vi er. Men jeg vil have the double, okay? Min første sæson i FC, jeg skal have the double. Så lad os lige vinde den her. Åh, afsted, min ven. Nej, kom nu, Eduardo. Spil. Ja, ved du hvad, du kan bare gøre chancen større. Aturi. Videre, Klaarsson. Åh, straffe. Det havde ellers været smukt. Klaarsson. Du ser mig. Videre. Nej, det går for langsomt. Det går ikke for langsomt. Jordan Larsson. Vi to har kombineret for så mange mål. Og tænker, det var bedre, at han skulle sparke med hans højre, end jeg skulle sparke med mit højre. 1-0, og vi får en assist. Bare ned i rummet. Okay, jeg bliver læst. Det er godt presset. Spil hinanden og gør chancen stor. Aturi, den bliver faktisk ikke større. Så er vi fløjet. Vi har et godt forspring. Den er lidt spids, men venstrebenet, det fejler ingenting. Og selvfølgelig, så skal vi også på tavlen i vores potentielle sidste FCK-kamp nogensinde. Men også i de her big game. Jeg er en big game player. Årets spiller, han skal steppe op i en finale, og det gør han også. Stort boldtab. Eduardo, vi er her igen. Lang hjørn, og vi kører lige en 1-2 med stolpen. Selvfølgelig gør vi. Det er 3-0, en halv time tilbage, og det ligner, at The Double er på vej hjem. Det er godt spillet. Wow, du Midtjylland, de er altså også bare all out. Jeg har aldrig scoret et hat-trick før, har jeg det? Eller jo, det har jeg, for jeg har lige lavet et i det her sekund. 4-0 i pokalfinalen. Vi udraderer Midtjylland. Og jeg får mit første hat-trick som FCK-spiller nogensinde. Damn, faktisk bare som professionel. Jeg er ret sikker på. Det giver Delaney-vibes. Ikke helt dog, men ideen var der. Kan vi lige lave sakse? Hvis jeg har sluttet af på det, ikke også? Puha. Det har simpelthen været for meget det gode. Dommeren fløjter af her. Vi tager en sejr på kanalfinalen på hvad? 4-0? Jeg laver et hat-trick og sikrer os. The Double bliver årets spiller. Alt det her, det skete inden for hvad? En uge? Ikke en dårlig uge. Plus, jeg købte en swimmingpool. Den har jeg heller ikke glemt. Og ja, vi kender rutinen. Vi har stået her før, og vi ved, hvordan det skal gøres. Anføreren går sidst. Siger lige tak til alle dommeren og så videre. Lidt high fives, og så er det ellers bare tid til at løfte DBU
Pokalen, turneringen, pokalen, ja, sådan noget. Der, værsgo, let's go. Woo! 3 pokaler løftet inden for hvad? 12 måneder? Altså en fin fodboldkarriere, jeg har mig her. Og den er kun lige begyndt. Så her kan vi se, vi får simpelthen busparade eller hvad? Hold da op. Det gør man ikke, vel? Nu ser jeg så ikke ret meget Superliga, men det er ikke en ting. Men mestre? Nice, det er vi. Ej, jeg glemte at gå på ferie, eller sige, hvor jeg skulle hen på ferie. Nå, jo. Så tænker jeg heller ikke, der er meget mere at gøre. I min tid i dansk fodbold, der står vi og shiner. Og en ganske fornuftig sæson kan vi trykke afslut på. Og lad os så se, hvad mulighederne de byder på. Vi kan vælge at forlænge, eller vi kan skifte klub. Så kan vi tage til Nijmegen, Konyaspor, Basel, QPR, Schalke. Er det Kina eller sådan noget? De er en halv stjerne. Jeg går sådan 4 gange ned i løn. Er her når Brunsviger simpelthen. Sounders, MLS. Ej. Og jeg ved ikke, hvad... Hvad er dog det for nogle muligheder? Jeg må nok blankt erkende, det er ikke vildt mange af de her tilbud, der frister. Havde QPR været Premier League, så kunne vi snakke. Men igen, det er sådan et skifte. Når OB rykker ned, så tager Lukas Andersen til QPR, der lå 17 i Championship. Og de overlever og gør det godt. Det er jo et godt skifte. Men jeg blev årets spiller i Superligaen. Vundet the double. Jeg skal ikke spille Championship. Det er reelt set kun Schalke, der sådan frister. Trods alt også en historisk stor klub, og vi har haft Ebbe Sand dernede. Så vi ved jo, hvordan det er, at danskerne er respekteret i klubben. Men efter lange forhandlinger med forskellige klubber har jeg selvfølgelig taget en god snak med agenten, med Næstrup, og kommet til den konklusion, at jeg teknisk set forlænger min kontrakt med FC København. Ugeløn 25.000, kontraktlængde 2 år, hvilket også er nærmest, hvorfor kun 2 år? Efter den sæson, så ja, vi skriver under. Men i virkeligheden forlænger jeg ikke rigtigt med FCK. Det var bare lidt nemmere at gøre, end at skulle skifte til udlandet for at tage den beslutning, jeg gør nu. Jeg trækker mig nemlig tilbage og indstiller karrieren efter 2 professionelle sæsoner. Så ja, jeg vil gerne bekræfte min tilbagetrækning. Bliver så tilbudt et trænerjob i Hvidovre, hvis jeg har lyst til det. Det har jeg virkelig ikke. Men ja, selvom der er masser af sæsoner i benene, og det går godt, og vi er flyvende, så kunne jeg godt bare mærke, mit fokus, det var der bare ikke helt længere. Der skulle ske nogle nye ting uden for det at være professionel fodboldspiller. Det er ikke træner. Det er måske at lave videoer på YouTube i stedet for. Så det er det, jeg kommer til at bruge min tid på i stedet for. Jeg lever mig virkelig ind i rollen. Jeg håber, I respekterer det. Så boys, hvis den her serie var startet i april, havde vi selvfølgelig fortsat. Men vi er sent inde. Den nye FIFA er ude om en måned, så jeg tænker, vi lige tager et par skridt tilbage, og så er vi klar til FC25, hvor det forhåbentlig bliver mere end 2 sæsoner, og vi rent faktisk også får lov at spille lidt i udlandet. Så hvis I kunne lide den her spillerkarriere, både min tid i GF og selvfølgelig også FCK, så må I se til. Tusind tak for jer, der har selvfølgelig bare set med, men også hjulpet ud i forhold til træning og alt det her, har gjort det meget nemmere. Og ja, det var ellers alt for min første, men nok ikke sidste spillerkarriere nogensinde. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.